Ser reality til. Så er jeg, Ser reality til. så jeg filmer nu. Så Jeg sprang gang i høren i luften. Nej. Jo. Så taber vi det rundt om. Sprang gang i høren i luften. Sprang gang i høren i luften. Sprang gang i høren. Men er det virkelig det største, du har slået ihjel? Altså, havde min kammerat, han havde engang sådan en krokodille, sådan en rigtig, ja, hvad fanden er det hedder? Sådan en karamel, nej, krapøs, noget det hedder det. Sådan ikke en helt stor krokodille, den var sådan her, sådan her. Ja. Så er der sådan en havedam foran, sådan et lille hejrunde. Udenfor? Gik du rundt foran hans? Nej, den var den der dame der, så havde den sådan en lille hejrunde. Så så gav vi os med det kat ind til den, så brød den den. Nej, gjorde den det? Ja. Så havde han en masse leguaner, så han havde sådan en rum med vogn på, så var en masse hest. Så så kan vi se Nikolaj. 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 Så kan vi se Nikolaj.